må aldrig nogensinde stå foran mig. Det er faktisk, der er grund til det. Prøv at se ham. Prøv at blive stående. Lav en bagenskolbe. Jeg tager fat i ham nu. Det kan jeg ikke. Derfor skal hun altid stå foran mig. Godt. Lidt længere frem. Godt. Sådan. Så laver du en god flik. Godt. Arm til ørerne. Der må afsæt i den. Men der må få afsæt på det, at man sparker væk på tommelinen. Spark væk. Spark benene. Spænder lidt i vandet. Træk det mere. Nu så falder en lille smule, så I falder bagud og trækker. Nej, først. Arm til ørerne. Og en gang til. Du sparker ikke væk i tommelinen. Du falder bare bagom og regner med, at jeg griber og gør resten for dig. Det er ikke sådan, det foregår her. Her skal du arbejde for det. Tryk ud i tommelinen og gå væk fra det.